Der er kommet rigtig mange nye gratisaviser i Danmark i de seneste år, og jeg tror, jeg har det ligesom de fleste andre. Det er rigtig dejligt med mange nyheder for morgenstunden. Desværre så er det sådan, at de mange tons gratisaviser, ja, de bliver tit efterladt på gaderne og bliver ikke smidt i affaldscontainere. Derfor så vil jeg gerne opfordre jer studerende i København, i Aarhus og i Odense til at tænke rigtig godt og grundigt over, hvordan vi kan sikre, at de mange tons gratisaviser ikke ender på gaderne og i stedet for bliver lagt i affaldscontainere. Rigtig god fornøjelse med arbejdet, og tak for hjælpen. Som vi hørte fra Claus Bondam, har vi fået en udfordring til de danske byer. På den ene side har vi glæden ved at læse de friske morgennyheder, og på den anden side står vi med et problem, fordi der er mange aviser, der flyder i trafikken i vores byer. Derfor spørger vi studerende i Danmark, har du en idé til, hvordan vi kan få aviserne væk fra gaden og anbragt dem i genbrugscontainerne? Dansk Iværksætterforening i Københavns Kommune har udskrevet en konkurrence. Du kan vinde 5.000, og vi kan alle sammen vinde en ren by. Gå ind på urbancampus.dk og læs mere. Tak.